Hej, jeg hedder Niels Solain og Enterprise Account Manager i Hitachi. Verden forandrer sig, og den bliver mere og mere digital. Vi er i den digitale transformation. Traditionelle virksomheder bliver overhalet af de nye digitale disruptors. Virksomheder, som tilbyder en global digitaliseret service, som f.eks. Airbnb, der formidler udlejning af overnatningsmuligheder, er på bare 10 år blevet større end det 100 år gamle hotelkæde Marriott. Eller Uber, som på ganske få år har givet en ordentlig mavepuster til det traditionelle taxamarked. De nye digitale disruptors arbejder ikke som andre med marginal vækst, men derimod med en eksponentiel vækst. Og hvad kræver det? Jamen det kræver, at man har et kosteffektivt IT-miljø, et automatiseret miljø, hvor man har styr på sine processer. Man skal også skabe loyale kunder med god kundetilfredshed. Og så skal man tænke i de nye forretningsmodeller, hvor man kan udnytte de nye digitale muligheder. Men den digitale transformation er ikke nem. Det kræver, at man ændrer sine processer og arbejdsgange. Personer i IT og organisationen skal uddannes og til at arbejde anderledes. Og det kræver, at man har en IT-platform, der understøtter dette. Nøgleordet er dine data. Man skal ikke alene sikre sine data, de skal også skabe værdi for forretningen. Hitachi har en digital strategi for den digitale transformation. Man skal have et agilt IT-miljø, hvor man kan håndtere sine data nemt og enkelt. Man skal være compliant, også i forhold til den nye dataforordning. Man skal også have et mobilt miljø med tilgang til alle data overalt. Og så skal man kunne analysere sine data, så de skaber værdi for forretningen. Vi har løsningerne, vi har kompetencerne, og derfor vil jeg gerne holde møde med dig for at fortælle, hvordan vi har hjulpet andre virksomheder. Hvornår kan det passe ind i din kalender?